Så er jeg op igen, så der er problemer med computeren her. Så kan man lukke ned. Så jeg er slet ikke vågen nok til det. Der er mega lummer, der varmt og så. Så bare så lad en dag, der virker den her heller ikke. Prøver op. Der er noget med musen her. Men altså, jeg er ikke vågen nok til det, hvad jeg skal gøre, når jeg ikke er vågen. Jeg kan ikke finde ud af, hvad der er galt. Musen, der er gået stykker her. Jeg skal først finde ud af det, hvor er ledningen til min mus. Der er lys i. Først skal vi finde ud af, hvor ledningen. Så er der slet ikke nogen op, sådan noget nu. Så må jeg prøve at skifte muset. Jeg er slet ikke vågen til små problemer nu. Nu virker den musen her. Den dag, så du ser, den her mus virker på den anden. Jeg kan ikke engang, jeg er så dårlig, jeg kan ikke engang finde ud af at sætte den i. Så jeg har lige roet med det her. Så jeg roet med det her længe. Det her komfuskrog gik i stykker. Så hver dag er jo en dag tættere. Det er det, jeg siger. Hver dag er jo en dag tættere på en ny betaling. Så altså, jeg må tage en måde en måned gang. Altså lige nu er målet at simpelthen få betalt her til juni. Der er så langt, der er 14 dage til, det er langt jo, og så hold fingrene væk. Hold fingrene væk på den der kaskredit. Den kaskredit nummer 1, hvor der er over 10.000 på. Så til, ikke til jul, måske til juli. Juli er der så over 11. Er der over 11. Ikke næste betaling, men næste igen. Det vil sige, der kommer restgæld, når den lukker der til august, så er der en restgæld på lidt over 8.000. Så skal jeg så bruge 2 år på at betale dem tilbage. Hvis jeg nu hæver alle de der 10.000, så skal jeg bruge 2 år mere. Så det hjælper mig ikke noget, at jeg får 10.000, og så skal jeg bruge 2 år ekstra.
få betalt tilbage, så kommer jeg til, at de der 10.000 kommer til at koste mig 10.000 i rente og sådan. Så jeg gør det altså ikke nu. Selvom det er fristende, der er det, men at jeg kommer aldrig ud af det der gæld, jo, så må jeg bare lade være med at gøre det, så må jeg så bare rundt uden penge på den måde.